Vi har et spørgsmål fra Kasper Paludan 100, der spørger: har du været ansat hos på Shock News? Hvis ja, så hvad? Jeg har været en gang ansat på Shock News, ja. Og det er der mange, der... Det er faktisk ret sjovt, der ikke er nogen, der er faktisk ret mange, der ikke ved det. Sådan et... Jeg var på Sabo. Jeg var på Shock News lige inden Sabo. Inden jeg lavede Sabo, så... Det var derfor jeg lavede Sabo, fordi jeg kedede mig. Men... I starten med, at jeg kom på Shock News, var, at de havde nogle filmproducer, og de var meget selvglade og så videre, og jeg synes virkelig, det de lavede var det værste bag, jeg nogensinde har set. Så jeg lavede min egne videoer, der skulle vise, at de ikke var særlig gode, og jeg skulle lave noget, der var langt bedre end dem. Og det endte så med, at jeg lige pludselig så blev jeg tilbudt at blive filmproducer derinde, og så tænkte jeg, ja, whatever, jeg laver alligevel ikke noget, så jeg har alligevel ikke nogen andre fans, jeg er på, så hvorfor ikke bare gøre det? Og senere hen blev jeg så chef for dem, og derefter blev jeg lige pludselig ledelsechef. Og det var en rimelig stor spring der, lige pludselig fra at være en filmproducer-chef til at være ledelsen. Men jeg endte så med til sidst, at efter der var en lille periode, hvor jeg ikke rigtig var så interesseret i det længere. Det var ret kedeligt, der skete ingen skid, og alt var sådan, det var ikke sjovt noget ved det længere. Og så kom jeg tilbage, lavede en del af arbejde på det og så videre. Og så blev jeg så på et tidspunkt fyret fra det. Og det er nok ret mange, der ikke ved så meget om, hvorfor det faktisk skete. De valgte selv at lave en cover-up story, der hed, at jeg bagtalte folk, og jeg var et ondsvin. Det sjove ved det var, at det var ikke rigtigt det, jeg gjorde. Og jeg har faktisk bare egentlig holdt min mund lukket om det her i 3 år på nogle måneder, hvor jeg egentlig bare tænkte, ja, det kan være lige meget. Lad dem sige, at jeg er et dumt svin, og jeg er bare et bagtale folk. For det jeg gjorde, var, at jeg i en samtale med nogle andre fra siden, der også arbejdede der, og jeg ved også godt, hvem det var, der forrådede mig i det her tilfælde, så måske jeg ved godt, hvem du er. Men jeg spurgte så, om de vidste, hvor gammel en af personerne, som også var leder dengang, som opførte sig ufattelig barnlig, og var virkelig irriterende at have med at gøre, og som troede, han ejede verden. Og han havde en alder af 112 på hans profil. Og det undrede mig meget over sådan, jeg havde flere gange spurgt ham direkte, hvor gammel er du egentlig? Og hver eneste gang har sagt 112. Så jeg spurgte i en samtale med de andre, om man troede, at hvis man fjernede nu, hvis nu man fjernede et-tallet fra 112, og man så fik hans alder af 12 år, det blev så set som grov tilsvining og grov bagtaleri af ham, og derfor blev jeg så fyret. Og det blev så skrevet som om jeg var det største røvhul på jorden. Virkelig åndssvagt og virkelig langt ude. Men ja, så kom der så Sabo ud af det. Så skød man så lidt i foden der. Men ja, jeg er lidt ligeglad med det. Who cares a shit. Så hvis du har flere spørgsmål, så læg en kommentar på flere spørgsmål, så skriv på YouTube eller læg et videosvar.